Nu skal du høre en historie, som jeg egentlig synes er vældig sørgelig, men som på en måde ender rigtig godt. Nu kan du selv se, hvad du synes. Altså, historien foregår en aften for mange år siden i en stor by, hvor der boede mange vigtige folk. Det var så grueligt koldt den aften. Det sneede, og det begyndte at blive mørkt, så de havde travlt med at komme hjem. De skulle alle holde fest, for det var nemlig den sidste aften i året. Det var nytårsaften. I denne kulde og dette mørke gik en lille fattig pige på gaden. Hendes hoved var bart, og hun havde tynde, slidte klæder på. Hun gik med nøgne fødder i et par gamle tøfler. Det havde været hendes mors tøfler, så de var alt for store. Hun så forskrækket efter hestevognen og bemærkede ikke, at en lille dreng fandt tøflerne og løb med dem. Hun kiggede fortvivlet efter dem, men så ikke andet end fødderne af dem, der travlt gik forbi. Uden tøflerne gik den lille pige nu videre på blåfrostne små, bare fødder. I et gammelt forklæde bar hun et bundt svovlstikker, og et andet bundt havde hun i hånden. Hele den lange dag havde hun ikke fået solgt en eneste. Ingen af de mange travle folk på gaden havde givet hende bare en lille mønt. Hun turde ikke komme hjem nu. Hendes far ville nok slå hende. Hun frøs så forfærdeligt, og hun var sulten. Lyset skinnede fra vinduerne, og fra bageren strømmede den dejligste duft af nybagte kringler. Hvad så, Rassi, frøen? Tak. Ja, så kom hjem i varmen. Hun så på de mange mennesker, der havde travlt med at komme hjem. Kom nu, min ven. Den lille pige pakkede sig så godt sammen, hun kunne. Men selvom hun prøvede at trække benene ind under sig, frøs hun bare endnu mere. Hendes små hænder var næsten døde af kulde. En lille svovlstik kunne gøre godt. Turde hun bare trække en ud af bundet. Stryge den og varme sine fingre en smule. Svovlstikken spruttede og begyndte at brænde. Men det var som om den kolde vind forsøgte at stjæle varmen fra hende. Hun skærmede flammen med hånden så godt hun kunne, men den blev bare mindre og mindre og kunne gå ud, hvornår det skulle være. Endelig. Hvor føltes det varmt og rart, næsten som et lille lys. Og lyset voksede. Det var et underligt lys. Det var som om hun sad foran en stor jernkakkelovn med lågerne åbne. Ilden brændte så velsignet, varmede så godt. Den lille pige var allerede ved at strække fødderne ud for også at varme dem. Men da slukkedes flammen, og kakkelovnen forsvandt. Hun sad bare med en stump af den udbrændte svovlstikke i hånden. Hun ville så gerne tænde en til. Det varmede så dejligt. Der var jo stadig mange svovlstikker tilbage. Bare en til. Hun blev nødt til at prøve igen. Hun ville bare se det dejlige lys en gang til. En ny svovlstik blev strøget. Den brændte. Den lyste. Og varmede noget så vidunderligt. Og det mærkelige lys kom også tilbage. Det var som om hun kunne se lige igennem muren på huset. Og pigen så et bord, dækket med en skinnende hvid dug. Med fint porcelæn og en dampende varm gås, fyldt med svisker og æbler. Den duftede helt vidunderligt. Men i det samme slukkede svovlstikken, og det hele Nej. forsvandt.
Mørket og den iskolde vind var tilbage. Hun måtte tænde en mere. Bare se lyset en sidste gang. Og endnu en svovlstik blev strøget. Den brændte og varmede igen de kolde fingre. Det mærkelige lys kom også tilbage. Og pigen så nu det dejligste juletræ. Det var endnu større og mere pyntet end noget hun nogensinde havde set før. Mange lys brændte på de grønne grene, og julelysene gik højere og højere. Og hun så nu, at de var klare stjerner. En af dem faldt og gjorde en lang ildstribe på himlen. Svovlstikken gik ud, og pigen så op i den frostklare nat. Nu dør dagen. Pigens gamle mormor, som var den eneste, der havde været god mod hende, men nu var død, havde sagt, når en stjerne falder, går der en sjæl op til Gud. Pigen strøg straks igen en svovlstik. Og mormor kom frem i lyset. Hun stod i glansen så klar, så skinnende, så mild og velsignet som på den varmeste sommerdag. Men denne svovlstik gik også ud, ligesom de andre før den. Den lille pige tog nu de allersidste svovlstikker i hånden. Mormor, tag mig med. Jeg ved, du er væk, når svovlstikken går ud. Ligesom den varme kakkelovn. Den dejlige gåsesteg. Og det store velsignede juletræ. Tag mig med, mormor. Og hun strøg i hast de sidste svovlstikker, der var i bundet. Hun ville jo holde på mormor, og svovlstikkerne lyste med sådan en glans, at det var klarere end den lyse dag. Mormor havde aldrig før været så smuk. Hun tog den lille pige i sin favn, og der var ikke længere koldt. Der var ingen sult, ingen angst. Nu var de hos Gud.